Hej alle sammen, velkommen til en video her på min kanal. I dag skal vi spille Bone Lab, og hej alle sammen, velkommen til en video her på min kanal. I dag skal vi spille Bone Lab. Jeg ved ikke, om I kan høre mig endnu, og I kan ikke lige se noget endnu, men jeg skal lige, gå i gang. Så I kan i hvert fald godt se mig lige nu, og jeg har controllersne her, og så boom. Og så går jeg lige kamera, cast, computer, og cast, computer, next. Så lige om lidt burde I kunne se, hvad det er. Okay? For jeg har fået den der røde dot, men den kan I ikke se. Sådan der. Nu kan I se, hvad det er, jeg ser. Sådan der. Nu burde I kunne høre, hvad jeg hører og sådan noget. Ja, så vi skal spille... Hold da mig lige tage controllers nu. Ja, sådan der. Vi skal spille Bone Lab, og jeg tror godt, vi skal... jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det, men vi skal spille Bone Lab, men vi klarer spillet som heavy. I må lige... Ja, jeg ved godt, jeg vil spille 15 her, men jeg har klaret spillet, og det er den måde, jeg rent faktisk kan spille som heavy. Hvis I ikke ved, hvad heavy er, så kan jeg vise jer det her lige om lidt. Det her, det er Storm. Og reglerne er... Jeg kan bruge alle våben. Og ja, når jeg bliver skiftet til en anden karakter, skal jeg bare skifte tilbage. Det svarer jeg ikke, som det er. Og hvis jeg nu har brug for at være heavy på et tidspunkt. Nej, brug for at være en anden. Brug for at være en anden. Så svarer det, men jeg har 10 liv, 3 liv, så når jeg har været, hvis jeg har brug for at være ved den sidste level, som er level en af de sidste, hvor man skal være den her karakter, Tall, så bruger jeg en af mine switches. Men jeg kan lige vise jer heavy. Det her, det er heavy. Og hvis I ikke ved, så ja, det her, det er heavy. Så, jeg kan måske lige vise jer, hvor stærk heavy er. Hvis den der gad er låst op. Det er noget med, at man skal ind. Nå, prøv lige, jeg tror, jeg ved, hvor det er, man skal hen. Jeg skal faktisk ikke noget lige hurtigt. Jeg skal lige op og hente noget. Jeg skifter lige til fast. Sådan der. Der skal være noget til. Der. Boom. Spawn gun. Ja, spawn gun. Så skulle der også være en her. Ja. Sådan der. De her kapsler giver mig sådan noget som en Nimbus gun. Jeg ved nu ikke, hvor Nimbus gun nu rent faktisk så skulle de gerne spawne her. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man får sådan, hvordan jeg kommer til at kunne bruge Nimbus gun. Skulle han være her eller sådan noget? Nå. Ja, jeg kan ikke komme til at vise jer, hvor stærk heavy nu egentlig er. Men jeg kan sige til jer, han er i hvert fald rigtig stærk. Sådan er. Okay, det der, det var faktisk en nemt. Det er den måde, man originalt skulle, men det er ikke lige det, jeg har gjort. Okay, så vi går i gang. Decent. Det er det her, hvor man hænger på sådan en ting. Og her så sammen med en polybank, og jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det.
Men lige snart jeg er blevet til... se her, jeg kan godt gøre noget. Ja, jeg kan godt gøre noget. Så det her, det er basically mig. Det er sådan her, jeg ser ud. Heavy. Jeg er heavy. Sådan er det. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Nu ringer Karl til mig. Det kan jeg ikke lide. Fordi jeg er i gang med at optage en video. Jeg gør lige noget. Læg på. Når jeg er i gang med en video, så skal I vide, at jeg er i gang med en video, okay? Når jeg er i gang med en video, stopper jeg ikke bare i. Nå, men nu ved jeg, hvordan jeg ser ud. Jeg ved ikke, om jeg kan vise det her, men... Så... sådan der. Bare lige. Vi kommer til at spille så langt ind i spillet, jeg kan. Det her kan godt blive en rigtig lang video. Men ja, kan det godt. Jeg vil have den her ting af, faktisk. Jeg har den ikke engang på hovedet, men har jeg. Jo, det har jeg. Fuck, det har jeg sgu da. Shit. Nå, de kan basically... Der er sådan en bug, at de kan ikke... Du kan ikke dø cirka heroppe. Du kan ikke dø heroppe. Sådan der. Så basically, det her det er en story. Okay, jeg kan lige vise jer, hvor stærk han er her. Så jeg smadrer bare lige igennem en væg. Okay, tak. Jeg vil gerne lige have den der. Okay, frying pan. Bare lige så I ved det. Bare lige, hvis jeg ikke kan få noget bagved. Okay, lad os bare lige springe over lige hurtigt. Nej. Sådan er jeg ikke. Dem der, hvis jeg har dem, så er det altså kun... Okay, jeg kan faktisk godt vise jer nu, hvor stærk han er. Vi spawner bare lige en fort. Det er så stærk han er. Han kan ikke gøre det der. Jeg kan basically bare eat ham. Sådan der. Så stærk er han. Nå, lad os gå videre. Jeg har vel ikke den der... Den skal jeg faktisk ikke have på mig. Hvis jeg nu har brug for det. Der er på et tidspunkt, kan jeg godt få brug for DevTools'en. Eller bare lige bruge den til noget. Men det var sådan der, man får Nimbus tool og sådan noget. Og den der Nimbus der, det er sådan en gun, der gør så der, at jeg kan flyve. Hvis jeg nu har brug for at komme et sted hen. Meget hurtigt. Så det her bliver faktisk ikke særlig svært at komme forbi. Jeg har faktisk ikke hele dagen, men som sagt, kommer bare til at spille så langt jeg kan. Flyt dig. Så meget vi kan nå ind i storyen. Og kommer til at bo i det her person. Ind i den her. Smadrer ham. Smadrer det her skelet, der kommer heroppe. Sådan der. I stedet for at crouche under, fordi de gider ingen. Går vi igennem der. Smadrer vi bare igennem. Sådan der. Jeg putter lige den her bag. Sådan der. Perfekt. Hvorfor lagde jeg mine ting hen? Der. Aha. Ja. Nej. Den. Perfekt. Okay, så der var en
Der var... Har du ikke noget at sige til mig, Timmy? Har du ikke noget at sige til mig, Jay? Ja, han hedder Jay. Men han hedder i virkeligheden faktisk Timmy. Nej, han hedder Jay. Nej, Timmy. Det er omvendt, fuck. Oh shit. Nej, Den kan jeg så ikke smadre, eller jeg ved ikke smadre den. Så jeg ved faktisk ikke, om jeg skal til at lave min første avatar-suit. Ah, fuck! Jumpscare! Fuck! Shit! Jumpscare! Ah, fuck! Ah, den giver mig jumpscare, den der. Nu vil jeg faktisk, så tager vi den her ud. Min karakter skulle gerne kunne bruge den bunde. Skulle han gerne kunne. Der er jo. Det er næsten umuligt at bruge den her gun, eller hvad? Eller jeg skubber bare til ham. Der er vi jo. Og når de siger sådan en mærkelig lyd. Nå, har 20 minutter siden. Har du noget at sige til mig? Eller musik. Han er væk. Kom her, lille træl. Nu ser jeg er stadig evig. Ja, den her kan jeg så ikke putte på. Men der skulle gerne komme nobody lige her. Ja, perfekt. Krober! Far! Og her. Ja. Jeg gider ikke engang næsten kæmpe med den. Næsten ikke. Så åbner den secret door. Hvad har jeg gjort? Oh my god. Luk ned igen. Piu. Så der er åbenbart noget her. Skulle den nøglen gerne være. Der var en til der, men jeg ved faktisk ikke, hvor nøglen er. Hvor er det nu nøglen egentlig er henne? Ja, jeg ved, det er noget med, at der skulle være en nøgle her. Det ser så spidst ud. Nå, så var det sgu da tilbage. Der, hvor vi lige har været.
Det er svært, det her. Nå, hvor kan den der ting være henne? Her? Nej. Herunder? Ej, den kan man overhovedet ikke engang løfte. Nå. Her. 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 Er den her? Hvad er den så henne? Og på taget. Nå, så gider jeg ikke det her lort. Eller hvor tror I, vi kommer hen? Det er det spændende. Ej, kom over. Må jeg komme op? Jeg kan ikke komme op. Hallo. Det er racistisk. Anna. Jeg vil have min V-box. Ja! V-box nu. Vi var V-box. Fucking V-box. Okay, hvad fanden der står den? Ah, kom væk derfra. Efter vi er færdige med det her decent noget, så viser jeg det, vi rent faktisk hvad vi skulle lave. Kom nu. Har en god plan, vi skal. Kom så. Ja, hop, kom. Ja, haha. Planen virkede. Nej, nu kan de i hvert fald ikke få mig. Nej. Jeg er det for stor til at kunne gøre det her lort. Okay, lige når det her, det blev vores første avatar liv, så nu mister vi liv. Nu har vi 2 liv tilbage. Ja, tilfældigt. Så noget som venstre, det er den her karakter overhovedet ikke god til. Men husk, efter disen, så går vi over til karakterlevelsene. Så der ikke sidder her og tænker, hvad foregået der? For jeg tror ikke, I gider at se resten af Lighters. Ham der behøver svært noget til. Ham der, han elsker bare den der boks. Jeg tror ikke, han kommer til at gøre noget. Hvad hvis vi kommer lidt for tæt på ham? What's up, pal? Gorilla Tech. Yeah! Yeah! Så må vi gøre det Gorilla Tech-måden. Ved I, hvad Big Brain person de har fundet ud af? Den der. Ja! Nej, jeg tror man kunne klatre på
Kan vi elevatoren? Kommer ikke til at bruge en mere avatar switch. Box level 69. Der er den der. Jeg klarer det. Den der gik ned. Gik den der. Når ham der kommer, jeg skulle til at gøre noget. Ham den anden gør ikke noget ved ham. Den der. Au. Ja, den her går selv opad. City District. Se, den siger 06. Det betyder, det er faktisk også fordi, at vi skal til elevatoren. Dum. Bare lige ud med det åbne. Se det igen. Jeg er ikke klar til at få nogle vandmelon. Okay, vi kommer faktisk lige til at lave noget spændende herefter. Jeg har ikke haft en god dag. Nej. Se, min karakter er så stærk, han kan åbne nogle elevator. Hallo. Åbne fucking elevator. Jeg kan åbne fucking elevatoren. Bang! Okay. Hvor er en vandmelon så? Der. Ja, seriøst. Hvorfor? Hvor er radioen? Ja, jeg ved godt, jeg er en del af det. Nej, men jeg håber, at den her rent faktisk kan holde til min vægt. For jeg er jo heavy. Fuck. Okay, nu er vi i bunden af publikken. Nå, okay, så jeg tror ikke, det har lægget endnu. Det må I lige fortælle mig i. Men nu hopper vi altså videre til den første rent faktisk sjove løb. Så hvordan fikker man det her? Jeg er ikke venstrehåndet, okay? Street Puncher. Nu er vi ved Street Puncher. Nok det sjoveste, som vi er faktisk i. Ja, det sjoveste. Det hørte mig rigtigt. Så jeg vil gerne have. Nej. Ja, det er jo så, hvad der sker, når det er, at ja, okay, jeg kommer til at trykke på. Okay, lad mig gøre det her. Seriøst. Flyt der! Flyt det der lort. Ja, tak. Hvor fanden er. Nå ja, det er det med det dårlige tingest. Street Puncher. Nu ved jeg, at den skal vi gå ind på. Jeg har klaret spillet lige, så ja. Jeg ved godt, hvad der kommer til at foregå. Som sagt, vi kommer til at kunne lave det, der rent faktisk er sjovt. Ja, se, nu skal vi jo bare skifte den karakter, som vi havde brug for. Der er intet herovre, men prøv at se, hvor stærk han er. Bare lige det her, det er bare for at vise det, og så bare se ham her. Han kan ikke det samme. Det der, det var bare for at vise, og ikke for at kunne komme videre og sådan noget. Ja, det der, det er så, hvad der sker. Når man står lige foran. Nej. Okay, så det jeg skulle gøre bare.
husk nu, jeg må godt bruge melee med dem, så... Så det her, det er som sagt en af de sjoveste ting, man kan i Bonelab. Så hvis de her videoer får jer til og vil have Bonelab, I kan købe det på, så kan I købe det på Steam. Skal vi ikke lige tage en ud med en stol? Nå, det gad han ikke. Jeg ramte mit øreheadset. Det var ikke sjovt, Simon. Du har lige næsten smadret dit øreheadset. Ja, det er ikke sjovt. Vents. Nej. Mit værste mareridt. Okay, for nu har jeg faktisk et 3 liv tilbage. Men med de her vents og sådan noget, så har vi en regel om, der tæller det ikke som at bruge liv, når man skifter til karakter. Jeg ved ikke, hvorfor fuck jeg valgte hende her. Så gjorde jeg det. Bare lidt den første karakter, der kom frem. Det var faktisk meningen, det skulle være den lille. Hvad fanden er det nu, man skal her? Når jeg skulle bare trække alle karakterer. Det ved jeg godt, hvordan man gør. Hopper herned. Så tager du tøjet mod. Ja, man tager tøjet mod. Sådan der. Kom her. Ah! Tager vi den her. Chok! Jeg ved ikke om det her... Okay, den der toad kan skyde mig. Fordi jeg er tænkt til det der. Jeg er færdig. Jeg skal ikke tage endelig. Dum. Perfekt. Stop resisting your mama's ass. Man hopper højt. Giv mig katana. Din kar. Bare lige det her, det er det bedste item i spillet. Your mama's house. Det er fejl. Okay, det her, det er endnu sådan noget her. Det er sådan noget her. Det er det, jeg synes, der er til sådan noget her. Du kan ikke... det er det, ikke kommer forbi den her. Og så det her kommer til at tælle sådan. Det heller ikke kommer til at tælle sådan på. Så jeg skal bare lige skifte tilbage. Sådan der. Hvis du nogensinde ser nogen gå med katana, og den her skal du være bange. Det skulle gerne være et universvagt i det her.
Go. Vældig. Hvis jeg sætter containeren der, så boom. Sådan der, perfekt. Sprint Bridge 04. Det samme, okay? Jeg får faktisk en majstart i vores. Husk nu, jeg skifter bare karakteren om igen. Det var så ikke den karakter. Perfekt. Her er der kommer der ikke nogen enemies, har jeg hørt, men det er faktisk ikke rigtigt. Problemet er ved det her, at det bliver ret svært, for der er mange ting, jeg ikke kan. Okay? Jeg underleder det, så jeg ikke så i det. Der skulle gerne ikke være nogen enemies, når jeg har klaret det her lort, så... Udover den er der hele tiden, så ved jeg det. Og hvis der nu ikke er nogen enemies, og I gør det, og så der er enemies, så er det fordi, jeg har klaret det. Jeg har også set videoer, og så hvordan man klarer det her, fordi jeg var også en ude på et tidspunkt, okay? Der er så vist det der. Der er vist det. Okay, her prøver jeg mine 3 liv. Men det gør jeg kun for bare lige at kunne... Bare lige. Den her har ikke normalt. Det tæller ikke. Og bare lige det er sådan en, lige så snart jeg dør, challenge. Lige sig den ikke faldt derned. Seriøst, den faldt dernede. Jeg ved ikke, om den her kran kan holde til det der. Hvorfor er den her mig hen? Okay, ved I hvad? Det er heller ikke som liv. Det her det er et easter eggs, by the way, guys. Ved du hvad? Lad os bare se, om vi kan finde easter eggs. Men det her tæller ikke lige nu. Okay, det her tæller ikke. Det her tæller ikke. Vil du være sød og komme herned, makker? Jeg ved godt, jeg... Han er. Bare lige det her var her altså ikke før. Mongoon. Haha. Fuck. Det her var der ikke før. Det her var der ikke hos dig, Simon. Det var der ikke hos mig, Simon. Nej, men det er fordi, jeg klarede det her 2 gange. Okay, videoen om. Klar spillet. Fuck, jeg gider ikke det der. Okay, vi klarer bare spillet. Jeg gider ikke det her mere. Kan I sige, der ikke er nogen der i? Der var en der i. Pis.
fucking crablet. Jeg kan ikke engang næsten ikke engang. Så er han sådan en fed menneske lort. Jeg ved bare, hvordan det er at være inde i min klasse. Han er freaking høj. Der var også en der i. Fuck. Yeet. Og så er jeg fast nu. Hold da. Nu ved jeg heldigvis godt, hvor vi skal hen. Hvis I gerne vil se mig som small, som er en pain in the ass med. Hvis du ved, hvad jeg mener om det, så betyder det, at det er fucking irriterende. Ja, det er meget irriterende. Men hvis du gerne vil se mig have en pain in the ass, så like den her video, okay? Du har også set mig, jeg er ninja. Nå, han er ikke sådan noget. Hurra! Men Simon, det her det er det sted, du kom fra. Nej, det var ikke. Det var det ikke. Lille 3-årig Timmy. Timmy, der sidder og ser min video. Nej, det er det ikke. Jeg skal bare lige vælge den her, så den næste gang jeg ikke klarer den, så kan jeg komme forbi. Fordi så kan jeg ikke lave nogen video mere. Så jeg fuck! Den her jeg ikke set. Hvorfor? Shit. Racist! Jeg er ikke racist. Nej. De er racist. Okay? Nu må de ramme. Så er det lortegun, jeg skulle have taget den med en laser på. Det var lige med en fingerbotte, hvorfor ikke? Jeg tænker på det. Grisling. Nå, lad os gå videre til challengen. Okay, det er det der. Fuck. Derfor. Jeg valgte den forkerte højde. Jeg valgte den forkerte person til den her challenge. Hvorfor? Ja, man skal faktisk lige... Der er nogle andre personer, end hvad jeg husker. De her plejer ikke at være her. Gør de? Nej. Jeg tror også, jeg er gået den forkerte vej, når man skulle. Nå. Boop. Novel. Det var det for i dag. Jeg håber, I har nydt det. Jeg lægger lige controlleren ned, så jeg kan lave noget, som jeg nok altid vil lave, når jeg laver video, okay? Kom nu, virk. Vil den ikke virke, tak? Kom nu. Ja, han der. Jeg håber, I har haft en god dag, og jeg synes, I skal have 2 peace. Hej, vi kan jeg ikke lige se mig selv spejlet. Hej. Jeg kan ikke se min hænder i spejlet. Hej. Peace.
Hvordan stopper jeg? Sådan her. Jeg har det. Hvad fanden er nu ind under? Hvad